Vi er nu færdige med etape 1 af Almas intelligente have. I kan se domen bag mig, I kan se planterne, der er på vej op. Det har taget et stykke tid at nå hertil, men dejligt at kunne åbne for både borgere og for børn lige her, inden vi gik på sommerferie. Inde i domen bag mig, der har vi allerede haft elever i gang. Vi har nogle indskolingselever, der har lavet planteforsøg. Og vi har også nogle 8. klasses elever, som har løst en udfordring for os. De har lavet et vandingssystem, fordi nu tager vi jo alle sammen på ferie. Og hvad gør man så med de planter, vi har i drivhuset? De har simpelthen ved hjælp af nogle mikrobits, de har programmeret nogle pumper og nogle baljer med vand. Så har de lavet nogle vandingssystemer, som faktisk virker, og som de selv har programmeret. Der sidder også nogle fugtmålere derinde, som de har koblet på deres computer. Altså, vi har fået en projektdag sat til side til en opgave med nogle mikrobits, hvor vi så skulle kunne programmere dem til at lave et vandingssystem eller et automatisk vandingssystem over sommeren, så vi ikke havde brug for at skulle stå og vande dem i hele sommerferien. Og det gik så igennem, at vi så skulle til at sidde og programmere på computeren og så skulle ud og prøve det af, og så lærer det om igen, og indtil det så virkede. Vi har udviklet etape 1 af haven sammen med lærer, sammen med virksomheder, sammen med fonde. Og et eksempel på, hvor det ændrer sig undervejs, er domen her bag mig, som også har LED-lys integreret. Det var en idé, vi fik undervejs. Det kan vi programmere og få den til at ligne alverdens ting. En anden idé, vi fik undervejs, det var, at det vand, vi samler op fra domen, det løber i nogle render. Det har hele tiden været ideen, men vi har gravet en 5 kubikmeter tank ned, så vi kan genbruge vandet. Det bliver simpelthen pumpet op på tørværsdage, så vi kan lave vandeksperimenter, også når det ikke har regnet. Jamen, det fede ved at have sådan her dome i skoletiden, det er, at vi kan få det brugt i undervisningen, så det ikke altid bare sidde på en stol og få set fotosyntesen gennem den, men vi kan komme herned til vores planter, som vi også selv er med til at vande, og se vokse, se hvordan de fungerer.